Mighty fine church. Det er ikke en church. Jeg tror bare, det er hobo. Det blæser rimelig meget herude, så det er ikke så let. Der ligner en hobo. First of all, fuck that shit. Men jeg må ikke køre så meget nu, vi er her. Vi går rundt på kirkegården her i Næstved. Tænkte jeg bare lige at vise jer. Det er murmester P. Hansen, der ligger her. Jeg skal nok lade være med, jeg viser bare lige navnet. Ej, det er ingen, det er ikke engang sådan en pæn, det. Men jeg skal nok lade være med at forstyrre de døde, der ligger her. Jeg har meget respekt for de døde. Så det er sagt. Der er en anden indgang til våbenhuset der. Over på grådet, jeg ved ikke om det er hashplants, eller what the fuck. Jeg kender ikke sådan nogle planter, jo. Ja, der ligger mange her. Det er meget fredfyldt sted. Jeg går tit igennem her, når jeg skal hjem fra byen, eller når jeg lige tager hjem fra Dan. Så tænker jeg, hvorfor ikke lige tage igennem her? Så er den også lidt hurtigere, når man går ned igennem banerne dernede et sted. Fuck that shit, man. Og der er en hel masse banekar, hvor man også kan sidde og chill. En dag, da jeg var gået hjem med min stationære computer, der lavede en blog. Jeg tror, det var nummer 42, faktisk. Jeg ved det ikke helt. 52 måske. Can't remember. Der gik jeg hjem med min computer, så måtte jeg også lige sidde på nogle bænk der, fordi at damn, det var damn hard. Ja, der er ikke så meget at fortælle ellers om det her sted. Jeg synes, det er bare pissehyggende. Især hvis vejret er bedre, nu blæser det helvede til, og det er bare fucked up. Ikke særlig deadly, men så må man holde den deadly med den her combo. Og så har jeg også fået en ny lighter. En big lighter. Jeg skal ikke have en smoke nu, mand. Det er helt done, mand. Det er fucking... Fuck, hvor er det koldt at gå udenfor, når det blæser. Jeg har ikke nogen jakke med. Fuck der. Men ja, hold det der lidt derude, ikke? Og regner også med, at lave en vlog, når jeg kommer hjem. Så der er to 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 go. Ses.